Lad os sige, så var det ud. Sæt efter kontrol. Så kommer det orange hold. Hold da kæft. Jeg vil få ham og så sige først, der sagde 16. Kom tilbage og Og du hænger. Så er det spændende, at den første år, vi gør det røde hold. Nej, her er der pistol. Så jeg tror, vi har fået halvbåndet på første hold, som er orange og blå hold på sidste model. Grøn til at være sidste model nu. Og så er det bare til at sætte på nu her. Efterfulgt af det sorte hold og U14-landsholdet. Men det danske ungehold har deres sidste rytter ude først. De går stærkt efter de 6 point. Og vi har fået den næste hold ud med deres hattegård, og det er Team Nyborg i det mørkeblå. Så får vi også Team Top 4 i deres orange lige efterfulgt af U14-landsholdet. Men ud med deres hattegård. I mellemtiden har U18-landsholdet taget lige 6 point. Så må vi se, hvem der kan skubbe først, og det synes som om det bliver Mikkel på sin fylde på Emilie. Altså stadig Team Top 4, der ligger i rundt her. Og Simone for flot sat. Og Amanda er oppe i sadlen. Den gamle Amanda, hun kan stadig. Og vi har fået Simone fra Team Top Gear op. Og Team Top Gear. Nej, kom nu. Så var lige en afhængsfejl. Sådan, Emilie! Vi har stadig i føringen. Yes, det ser sådan ud. Det danske ungelandshold sender det tredje rytter ud, og det gør U14 også her, Sofie. Sofie nede på afleverer til Simone med orange, som hun kommer ud med handbolden på. Sofie kommer fint i sadlen der, på sin søde lånepony, Amy, som gør det så godt. Men kan Simone nå ind i den? Måske kan hun ikke. Og der er stadigvæk en fejl, og det bliver orange, der tager den i 6 point. Og lige efterfølgende er sort. Det ser ud som om, det er Team Nyborg, der tager føring på. Men Simone kommer flyvende ud med sin lille rolle på den. Det er stadig Team Nyborg, der har føring. Lige efterfølgende er det sorte hold. Så er det hvem, der har en rolig hånd, og hvem der kan få lidt til at blive nede i tønden. Så lige at starten er gået. Det ser ud som, at der er en rigtig god start på Mikkel, og det grønne hold er så Team
lad os se, hvem der får fast på pind. Det gør Simone i orange og rolle. Team Top Gear ligger i front. Vælger at sætte op på hesten. Sådan. Det giver vi altså føring her til Danske Åblandshold i Nyborg. Der er smæk på. Godt, go! Sådan der! Skal der races igennem, Simone? Ja. Kom så! Hvad mangler du? Det er til at samle skidt op med. Hvor fanden er det henne? Så er det ikke om det der. Og nu er det altså 17, der har lagt sig i spidsen. Det er den sidste rytter for Alleby, Nyborg og 17. Sådan der, Simone. Sådan der! Som lige nu har lagt sig i spidsen, og det er Gunnefy, som først kommer op på hesten her med sin anden rytter, efterfulgt af Edit 2 Minutes og Alleby og holdet. Men det er her Gunnefy, som har lagt sig i spidsen, efterfulgt af både Edit og Winnet og Alleby, men holdet haler godt ind. Jamen, det går. Det er Edit som først har skiftet til rytter 3 hernede nu, men det har Gunnefy, og det har Top Gear også her, som giver en god aflevering til Top Gear og giver dem en forspring. Efterfulgt af Gunnefy og DKOG, og så er også lige værktøjrytter, men det er altså Top Gear og Gunnefy, som ligger side om side her til sidste aflevering. Nej, det er Top Gear, som kommer ud. Jes Guldberg, Gunnefy og Edit 2 Minutes, og Alleby skifter også her, og det gør holdet også af DKU17. Top Gear på vej her med sit andet bogstav, det er Gunnefy og Alleby også. Alleby har et meget hurtigt løb her, og skifter til rytter nummer 3. Men Danmark Open er lige bagefter, og det er Team Edit 2 Minutes også, og Danmark 17 er også godt med, og Gunnefy kommer her med også at skifte til rytter nummer 3. Og det er en lille fejl fra Alleby, så det er meget, meget lige, men Alleby får samlet 10 tredje op. Det gør Danmark Open også, det er Alleby og Danmark Open, som ens får skiftet her til sidste rytter, så gør det fra top 9 og sidste boks foran her, og det er et rigtig godt løb fra Nana her. Og så Chris, der er stadig point! Derefter, og her der kommer Simone på top 4 som nummer 3. Start for at lære det fra Supermodel, men det er meget, det er at lære det er meget svært at sige, fordi i forhold til, at de er
Først vores flag i efterfulgt af Team Minute to Minute og alle by og holdet og Danmark Open, så det er de 5 hold side om side, og her er der fra Gunnesby og Danmark U17 også skiftet. Men det er en leg, hvor alt kan ske, så hvem kan holde tungen lige i munden? Det ser ud som om, at det kan Top giver en rigtig god aflevering. Charlotte giver her. Så det er Top giver, og så er DK Open og holdet og Gunnesby, men Simone er rigtig hurtig her fra Top giver og hedder ind med sin tredje aflevering til Jens, og det er en